Satan! Så råbte der ramt for helvede. Se. Det var ikke engang en reduceret, det var lige op på mig. Husk Jonas. Satan. Jeg har en lille bombe, så en klar. Det var bare morgen. Ja, nu du siger det. Jeg er ikke sikker på, at det blev ramt, da jeg slet ikke i tvivl. Ja, jeg er lidt i tvivl. Jeg er lidt i tvivl. Jeg tror, det var en reduceret. Du har lidt kugler liggende her. Hvad fanden laver han? Det var en pus, hvor den var. Jeg så godt, han løb forbi. Nå, det var der ikke. Har jeg fundet det? Nej. Så kom jeg lige i tanke om, hvor han sidder i vesten, så var det alt for sent.